Hvis du har gået en tur langs skovkanten eller en gammel markvej, har du sikkert set dem. De lysegule blomster, der næsten lyser op i det grønne. Det er guldnælle, og den er langt mere interessant, end de fleste tror. Guldnælle tilhører den samme familie som brandnælden, men den brænder slet ikke. Bladene og stænglerne er bløde at røre ved, og faktisk har planten fået sit navn netop fordi den ligner nælden, men den brænder ikke. Den er harmløs. Du finder guldnælden fra maj til august, typisk i fugtige skove, buskager og langs hegn og diger. Den er glad for skygge og næringsrig jord, og den vokser tit i store, tætte bestande. Blomsterne er gule og rørformede med en karakteristisk plet indeni. Det er en guide til insekter, der besøger planten. Og netop insekterne er vigtige her. Guldnælle er en værdifuld nektarplante, særligt for humlebier og sommerfugle. Når du ser en guldnælle i blomst, er der sjældent langt til en travl humlebi. Det gør den til en rigtig god plante at have i haven, hvis du vil tiltrække bestøvere. Og den klarer sig fint selv i en mørk krog, hvor andre planter giver op. Planten har også en lang historie som madplante. De unge blade kan bruges ligesom spinat, dampet i supper eller som fyld. De smager mildt og lidt urteagtigt, og de er rige på vitaminer og mineraler. Husk at plukke de øverste, yngste blade inden blomstringen, altså kun fra steder, hvor du er sikker på, at der ikke er sprøjtet. Og så findes der faktisk 2 arter i Danmark. Den gule guldnælle, som er den mest udbredte, og den hvide guldnælle, der dog ikke er helt så almindelig. De ligner hinanden meget i vækst og form, men er lette at skelne på blomsterfarven. Så næste gang du ser de gule blomster langs stien, så tag et øjeblik og læg mærke til dem. Guldnælle er et godt eksempel på, at dansk natur gemmer på langt mere, end vi opdager til dagligt. Guldnælle er bare en af mange spændende vilde planter herhjemme. På kanalen udforsker vi dem en for en, så følg med, for der er mange flere på vej.